Det er blevet sommer, og vi skal nu følge Pileflisens sidste rejse til fjernvarmeværket. Jamen i forhold til transport, der benytter vi jo lokale vognmænd til at køre med flisen. Og man kan jo selvfølgelig sige, at det kan være en lille smule patriotisk, men vi satser rigtig meget på, at det er lokalt funderet og forankret projekt. Sådan så at det er den lokale vognmand, det er lokale maskinstationer, der høster. Sådan så at vi holder, kan man sige, lokalsamfundet kørende, frem for at det er noget flis, kan man sige, uden postnummer og leveret af nogle mennesker, som vi ikke kender. Det betyder en del for os. Flisen fra Ny Vrå leveres til Fjerritslev Fjernvarme. Her har man i flere år brugt den miljøvenlige energipil i stedet for olie og kul. Flis fra en hektar jord kan erstatte mange tusinde liter fyringsolie. Energimæssigt så er der et sted mellem 4 og 5.000 liter olie omregnet per vækstår. Ikke per høstår, men per vækstår. Så det er en ganske betragtelig mængde energi, der rent faktisk gror ude på vores arealer. Flisen fra de her arealer bliver så leveret her til varmeværket. Vi høster enten hvert år, hvert andet år eller tredje år ude på arealerne, afhængig af, hvordan afgrunden er stor. På varmeværket læsses energipilen direkte ind til fliskedlen, som afbrænder både skov- og pileflis. Jamen for det første så fyrer vi med skovflis, som er det sådan et flisfyranlæg, som vi har her i dag, og forsyner 2300 forbrugere med det. Og det er sådan set det, vi ligesom har valgt. Og så har vi så tilført energipilen som et supplement til skovflisen. Pileflisen er knap så tør som skovflisen, men det har fjernvarmeværket vendt til en fordel. Energipilen, der er der en større fugtighed, og det kan vi udnytte i, da vi har det, der kalder et vaskertårn, hvor vi så ligesom afdamper flisen i det øjeblik, det kommer i kedlen, og dermed opvarmer vores retur. Så det vil sige, at den vasker, vi har, den kan faktisk producere 2 megawatt, som man får oveni. Og det vil så med det at sige, at vi har en virkningsgrad, der ligger på 114 i stedet for på 98 eller 95 på selve kedlen. Fjernvarmeværket blev i sin tid etableret til forbrugerne i Fjerritslev by. En udvidelse betyder, at det nu også kan levere varme til husstande på landet, som hidtil kun har haft oliefyr til opvarmning. I de fleste tilfælde følger der en halvering af varmeudgifterne med, når forbrugerne skifter oliefyret ud med den miljøvenlige fjernvarme. Kenny Lundtoft ser derfor mange fordele ved den lokale produktion af energipil. Vi synes, at det er et godt produkt, og vi kan i hvert fald bruge det i vores. Og samtidig med kan vi ligesom være med til at hjælpe landmanden til at få tingene til at køre rundt med det her. Og samtidig med så er det noget, vi selv producerer, så vi ikke skal ud og importere noget andet brændsel, hvis det er. Vi kunne faktisk godt producere vores egen flis ved at gå ud og leje noget jord og sådan noget. Men det kræver, at hvis vi skulle dække vores forbrug, at vi nok skulle have omkring 1000 hektar.